at vi er for pæne. Du skulle have været alt for passiv her på det sidste. Du må sgu træde mere karakter. Jamen, jeg ved det godt. Prøv at høre. Jeg ved godt, at vi ikke har meget at give af. Men vi skal bidrage med det, vi kan. Der er nogen, der har meget værre, end vi har. Jamen, jeg ved det godt. Jeg finder ud af noget til i aften. Hvor er du henne? Jeg har bare gået en tur. Aha. Burde du ikke være i skole? Vi fik tidligt fri. Nå, okay. Er det så affættet til aften? Nej, jeg tænker, jeg tager en kjole på. Har du overhovedet læst invitationen? Ja, jeg er klokken 19. Got it. Hallo? Hvad så? Har du fundet et sted, jeg? Ja, jeg har fundet et sted. Ja. Ja. Mia! Typisk, man kan kigge. Jeg kører nu. Hey, hvad så? Jeg har alt. Hvordan kan jeg være sikker på, at der ikke er nogen hjemme? Det er den årlige gallertest. Alle de rige svin selv. Perfekt. For helvede, mand. Godt nok. Jeg tænker, at vi fordeler pengene lige lidt. Men jeg ved, at Jenny hun bliver smidt ud af lejligheden i den her uge, så hun skal have et ekstra tilskud. Yes. Call us Robin Hood om igen. Rich bitches. Kan vi snakke med hende? Hun har lavet lige fra starten af. Tænk, hun har haft penge på sig. Hele tiden. Hun har bidraget med det. Rich kid. Hvor fanden er moralen henne? Elvira, oh. Vi skal snakke. Hvorfor begår du indbrud i vores eget hjem? Hvad fanden sker der for dig? Vil du virkelig høre, hvad der sker? Jeg er pissetræt af det her overfladisk overklasseliv. Og gallerfesten, der kun har til formål at samle rige svin, der er ude på at blive ignoreret. Og skide på resten af samfundet. Jeg vil brække mig. Prøv at tænke på alle de børn, hvis forældre, der ikke engang har råd til at give dem en julegave. Eller familier, der ikke engang har råd til at bo i en lejlighed. De er fandme også mennesker. Her. Hvad er det? Jeg støtter jeres formål. Mia!
Undskyld, Elvira. Kom lige og se det her. Hvad er det? What's up, homie? Det skal sgu nok gå det hele. So 1, 2, 3, take my hand and come with me because you look so fine that I really...